Kevin Tjempe, velkommen til øh, De Danske Mestre. Ja, tak. Hvordan, øh, hvad har det været for en dag for dig i dag? Det har været en øh, god dag i dag for mig. Min første træning øh, med mine nye holdkammerater. Gamle også, kan man sige på en måde. Og øh, trænerstaben og hele. Så det var godt at komme ud og træne med holdet. Da du gik ud til træning, så hørte vi dig lige sige, øh, sådan lidt for dig selv, det er noget andet det her. Nå. No. <laughs> hvad, hvad er det, der er anderledes her? Ja, det var bare anderledes. Jeg har jo været i Lyngby i syv år, du ved, og så nu at komme til en ny klub. Og så sådan en stor klub, hvor, hvor alt bare spiller og faciliteter det i orden. Og bare, kigger bare kigge rundt, og så... Jeg ved det ikke, det var bare <laughs> sådan en reality check, hvor man var rigtig fedt. Hvornår hørte du første gang om interessen for Brøndby? Kan du huske det? Ja, det første gang, det var, så, det var i medierne. Jeg har altså ikke selv fået noget at vide endnu, men... Jo, man kan også sige, at det var lang tid undervejs. Jeg har hørt interessen for et par måneder siden. Men jeg er glad for, at det endelig, vi fik sat det hele i land, og det lykkedes det sidst. Ja. Hvad er dit forhold til Brøndby udover at du har spillet mod dem som, som Lyngby-spiller selvfølgelig? Ja, så altså, som sagt, jo, jeg har spillet mod Brøndby et par gange. Jeg har også selv, siden jeg var lille, været Brøndby-fan ikke sådan holdt med Brøndby på grund af, eller det startede jo på grund af at min brødre, jeg vidste ikke så meget om fodbold, de holdt med Brøndby, og så automatisk, så holder man også bare med Brøndby, ikke? og så det, ja, har jeg bare gjort det hele livet. Så det, selv du, selv du spillede i Brøndshøj og i en anden klub i København? Ja, selv da jeg spillet for <laughs> rivalerne, der gør jeg altid mærke, at du ved, der var Brøndby uh, gennem det i mig, ikke? Uh, men ja. ja. det har altid været fedt at, at se Brøndby og det var bare det var bare noget helt andet. Hvad, øh, ja, hvad, hvad tænkte du, da det sådan blev rigtig konkret, og nu øh, nu skulle det til at ske noget? Ja, men altså, jeg kunne godt mærke at, øh, på mig selv, at det var sådan okay, det det, det nu det sker, du ved, det er ikke bare ved, snakke og frem og tilbage. Jeg kan godt mærke at, at, at det tog fart. Øh, det gik meget hurtigt fra at øh, vi satte os ned til at vi fik øh, til at fik under. Øh, så jo, altså jeg var helt vildt spændt og helt vildt glad og så tænkte, at okay, nu kommer jeg du ved, til, en, til en kæmpe klub øh, med kæmpe fans og du ved, bare hele det der, der, der hører med. Ikke? Det glæder jeg mig helt vildt til, og så bare ind og spille for, for landets bedste hold, det, det, det kunne ikke være større her. Og ude i Europa? I skal også ud i Europa jo? Ja, vi skal ud i Europa, det bliver også det bliver også helt vildt spændende at, at komme ud og at møde de, de store hold ud i Europa og, og prøve det af. Øh, og prøve sig på den helt højeste hylde. Mm. Det bliver også nogle rigtig fede kampe og nogle spændende kampe, øh, der kommer i møde. Hvad kommer du ind med til, til det her brøndbyhold? Altså hvad er dine styrker og kompetencer? Ja, altså, jeg kommer ind med en helt ny energi. Jeg synes stadig selv at jeg er ung og frisk, og jeg er klar til at, ligesom at, at tage det et niveau op. Jeg kommer ind med en fart. og... Øh, nogle øh, hostelsdueller, hvor jeg er god i luften, og på den måde kan jeg kan hjælpe holdet øh, øh, på den måde. Øh, og så bare bruge alt den viden, jeg har lært øh, gennem morgen Jeg er også ved at blive moden spiller. Øh, så på den måde så selvfølgelig tager vi selvfølgelig lære af dem, der har prøvet det på den højeste hylde i længere tid. Og så de unge der også øh, give min viden ud derfor. og Hvad, hvad er sådan dine forventninger til dig selv? Altså jeg tænker, du gerne vil bryde igennem og tage en startplads så hurtigt som muligt? Ja, selvfølgelig. Det, det vil enhver fodboldspiller jeg vil altid spille øh, hver weekend, men... Jo, selvfølgelig. Jeg er lige kommet. Jeg tager det stille og roligt. Jeg tager det en dag ad gangen, og så må jeg bare vise til træning, at... Øh, at det er mig, der skal spille, og så på den måde præstere til træning, og så, så kommer resten efter. Du kan jo være med i truppen allerede på søndag. Det er sådan en ja. lille bit speciel kamp, vi skal spille der. Ja ind inde i parken, men uanset hvad, så tænker jeg, at du skal derind ind og hilse på fansene. Hvordan, hvordan bliver det? Jamen, det bliver, det, altså, det bliver helt surrealistisk at, at være, du ved, være spilleren, og så ud og hilse på fansene, og bare se hele atmosfæren. Øh, jeg glæder mig helt vildt, øh, om jeg spiller eller ikke. Det, det, det må tiden vise, men bare det at være, være en del af det, det, det glæder mig helt vildt til du, du, altså, du virker ret sådan, du lyser op i et smil, hver gang du kommer til at tale om de der fans og kigger ud på stadion. Altså, ja, men det, <laughs> altså, som jeg altid har sagt, for mig og Brøndby har jeg altid haft de bedste fans. og det har jeg selv ude i Lyngby, da vi spillede, da vi spillede på hjemmebane mod Brøndby, måden de bare fyldte hele udbaneafsnittet op på sådan en lille stadion og bare larmte. Det har altid bare været, det har altid bare været noget andet. og så har jeg faktisk også mange venner, derudfra, som, øh, som, øh, som er brømmefag, som altid er på lægterne, som også har skrevet til mig, at vi glæder, vi glæder os til at synge din sang og sådan noget og Så, videre, så det, det, bliver, det bliver fedt. Og som du sagde tidligere, så er der en del, du kender faktisk også i truppen i, i forvejen, og ja. så har det været relativt nemt lige at Ja, <glede> det har ind. været relativt nemt lige. Altså, nu har jeg jo spillet mod mange af dem, og man har gennem fællesvenner, så lærer man, og så er der selvfølgelig dem, jeg har spillet med i Lyngby, øh, som har været udlejet til Lyngby. Ja, og så selvfølgelig æ, Thomas, som ja, skiftede fra os til Brøndby, så det har været let. De har taget godt imod mig, og ja, det, har, det har været en rigtig god start. Fedt. Æ, Kevin, æ, velkommen til okay, æ, de danske mester. Det kan vi godt lide at sige. Ja, det kan vi godt lide at sige. <laughs> tak.